Aqua Infinity. Infinity. Efficiency Aqua 5. What? Efficiency 5! Det er altså en af de bedste, jeg nogensinde har set, de der villagers her. Pondus. Halløj alle sammen, så er vi inde og spille på Pondus-serveren igen. Vi står lige nu i vores villager-by, og det begynder at blive rimelig stort. Prøv lige at se alle de villagers, der bare hopper rundt, især op ved mit hus. De elsker mit hus. Mest mit hus. Prøv, der er også to herinde, der sover. Tre herinde. De elsker mit hus. Meget mere end alle de andres hus. Fordi mit det er det pæneste, og de ved det. Men jeg tænker, det er ikke det, vi skal lige nu. Fordi at vi breeder villagers, og de kommer op igennem det her hul herover. Eller det gjorde de. Fordi der er ved at være rigtig mange, og det skal ikke være sådan så, at det hele bliver fyldt op. Der skal ikke komme for mange, så vi skal have en måde at sortere dem på. Prøv at se, hvis vi kommer hernede. Så der er virkelig mange hernede, der breeder. Yep. Og de breeder så meget, at jeg har været nødt til at cut af, før der kom de op igennem hullet her. Nu har jeg gjort sådan så, at de kommer herover. Og bare er stuck. Og der er latterlig mange lige her. Så jeg tror, vi bliver nødt til at finde en måde at sortere dem på. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan vi gør det endnu. Men jeg tror, at jeg prøver mig lidt frem. Og så spørger jeg ellers nogle af de andre, hvis de har en god måde at gøre det på. Fordi der er latterlig mange villagers, der skal sortere. Vi skal sortere gode villagers fra. Og villagers, vi måske godt vil have op i selve byen. Og så skal vi finde en måde at dræbe de andre på, som kunne være sjov. Apropos Pondus, så afholder vi Pondus-lagen. Og Fondok, han har været så god at lave en video, som I lige kan få lov til at se. Vil du gerne til lagen? Ja, det tror jeg, hvis nok du vil. Så kom til Pondus-lagen den 28. oktober kl. 10 til den 29. oktober kl. 16. Til Pondus-lagenet har du mulighed for at møde alle Pondus-medlemmerne. Såsom Saki, Kovates, Versinger, AP, Grip, Damission og Fondok. Så køb din billet, for der er ikke mange pladser. Link i beskrivelsen, og så er der mere information om selve lagenet på ponduslagen.dk. Pondus-lagen bliver lavet i samarbejde med lanudlejning.dk. Jeg håber, vi ses den 28. oktober til mega awesome Pondus Lane. Sådan der. Rigtig fin lille video funding han fik lavet der. Hvis I har nogle spørgsmål eller gerne vil købe billetter, så er det inde på ponduslane.dk. Der er kun 172 pladser, mener jeg. Så I skal skynde jer lidt, hvis I skal nå at have nogen. Ellers skal vi prøve at se. De breeder latterlig meget. Der er så mange hernede nu, at de begynder at dø. Der er simpelthen for mange mobs ind i det her lille hjørne. Så vi skal til at skynde os lidt, hvis vi ikke vil have, at vi dræber alt for mange villagers. Jeg har fået kigget på det. Jeg prøvede først selv at lave et lille design. Men Saki, han skrev, eller jeg skrev lidt med Saki og spurgte. Og han sagde, at der var et design med minecarts, som kunne gøre det rigtig, rigtig nemt. Og det fylder ikke særlig meget, så man kan have mange villagers ved siden af hinanden. Det jeg havde, det fyldte rigtig meget. Vi kan faktisk hoppe ind og kigge på det, jeg har lavet. Skal vi lige prøve det? Hoppe ind i en creative verden her. Okay, så er vi inde i creative verden. Jeg har bare lige startet en lille op, hvor jeg testede nogle ting. Og det her, det var det, jeg kom op med. Som I kan se, så er der plads til to villagers her. En der, og en her. Så man kan se, hvis vi lige hopper op og spawner en ind. Så det er her, de kommer fra. Og så falder de ned her, og så lukker den, sådan så den næste kan komme videre. Lige snart der kommer en villager, skubber ham væk. Når der kommer en ny villager, så bliver de skubbet, eller hvis de selv begynder at gå, eller noget eller andet stil. Så rører de over, og videre. Og så kan man stå her og trade med dem. Det eneste problem er, at det her, det er... Hvor mange blokke er det? 1. Okay. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 blokke for to villagers. Der er ikke plads til særlig mange. Og så sagde Saki til mig, at... hvordan er det, man udtaler ham med hans navn? Petty. S-Z Petty. Eller Speedy, eller noget af den stil. Havde lavet design med minecarts. Hvor at man får dem i minecarts, og så bruger man vand til at transportere dem i. Og så kan man... Så fylder de kun én blok per villager.
Så det tænker jeg, det kan vi prøve at hoppe ind på Pondus-serveren igen og prøve at bygge derinde. Vi skynder os lidt, fordi de mister liv herovre en gang imellem. Jeg ved ikke, hvor meget det kommer til at vise, specielt fordi at ham... nu skal jeg sige hans navn igen. Petty. Det blev han kaldt i kommentarerne, så det håber vi, det han går med. Han har lavet en rigtig, rigtig fin video til det. Og den ser ikke voldsomt svær ud, men jeg skal nok formode at gøre det kompliceret. Så hvis jeg har lyst til selv at lave det her design, så er der link til den video nede i beskrivelsen. Og så behøver jeg ikke følge mig, når jeg begynder at lave fejl lige her om lidt. Og så behøver jeg heller ikke vise det hele. Man laver sådan en træ der. Og så fortsætter man bare den så langt, som man vil have den. Se dertil. Lige nu. Og så kan man begynde at lave rails her. Se, jeg laver noget fejl. Pua. Og når man så er nået langt nok, så kan man fjerne dem ned i bunden. Og dem oppe i toppen, fordi de er kun for at sørge for, at de andre vinder rigtigt. Så skal man begynde at sætte redstone ting og sådan noget. Jeg tænker, det er ikke så vigtigt, og det er ikke så spændende at kigge på. Så jeg tror bare, jeg bygger videre. Og så kommer vi tilbage, når der sker noget spændende. Jeg tror faktisk, vi har fået lavet det her nu. Det ligner det i hvert fald. Det er sådan, at man kan trykke på knapperne her, og så åbner den. I kan se, der er lukket, hvis der allerede holder en minecart. Men det vil sige, hvis der holder en villager, vi kan sidde og bytte med, så kan vi stå her og bytte med den. Og hvis vi ikke vil have den, så kan vi trykke på knappen, og så rører den her ned. Og lige nu sker der ikke noget, når den rører derned, den rører bare derned. Så skal vi selvfølgelig have lavet et eller andet, sådan så der sker noget med den, at den bliver sendt videre over. Enten vil vi beholde den, eller så vil vi dræbe den. Det vi mangler nu, er at få villagersne herfra. Alle dem nede i hullet her. Op i de forskellige minecarts. Og så op over her, sådan så de kan falde herned. Så det må jeg lige finde ud af, hvordan vi gør. Okay, så jeg har lige været ude og hente noget is, fordi vi skal bruge vand til at flytte villagersne. Det gør vi bare her, eller det gør jeg i hvert fald her. Jeg mener, det var Kova test, der satte det op. Jeg kan ikke helt huske det. Men jeg tænker, Versinger, han er inde på serveren. Skal vi lige kigge her? Yep. Og han står AFK over ved vores heksefarm herover. Og jeg har taget en læderhat med, en dispenser og Curse of Binding. Det er godt nok med en læderhat, så han kan godt ligesom få den til at gå i stykker, uden at han dør. Men, se, han har ikke nogen hjelm på. En kapsle i slim. Han har ikke nogen hjelm på, så vi kan curse bind en hjelm til ham. Og tænker, at vi gør det med en læderhjelm. Så hvis vi sætter anvil der, det hører han ikke. Se, hørte han det? Hørte han det? Nej. Okay. Så vi kan bare fortsætte her. Okay, så lad os gøre den sort. Sådan der. Og så tænker jeg, at vi navngiver den. Popper den her ind i. Læderhat. Det skal den ikke hedde. Den skal hedde Kaptajn Haddock. Og K. Yep. Sådan der. Og så skal vi have en Curse of Binding. Kaptajn Haddock. Yep, Curse of Binding. Han har stadig ikke opdaget det. Okay. Se, så skal vi bare have sat den på ham. Vi skal have sat dispenseren, og så skal vi have sat redstone torch og den ind. Se, kan vi sætte den sådan der. Ind med Kaptajn Haddock der. Bum. Sådan der. Hehehe.
Lad os bare placere ting igen, så han ikke lige pludselig dør. Sådan der, så er han inde i slime igen. Men det er vores heksefarm, og den arbejder på lige ved kraft her. Skal vi se, er der ikke noget gunpowder? Er det herovre der? Det er herovre der gunpowder. Vi tager lige en 3 stacks. Fordi jeg er ved at løbe tør for fireworks. Så det er ingen grund til, at vi lige kommer over. Det ser pænt ud med den der hat på. Okay. Skal vi lige flyve tilbage igen. Og så få arbejdet videre på vores villagers. Sådan der. Jeg har fået lavet en lille smule mere. Og vi burde være klar til at proppe vand ind. Prøv at se. Skal hele vejen hernede i slutningen for at komme ind. Ja, så jeg har lyst op hernede. Og der er klar til at vi placerer vand. Der er vi heldigvis is. Og vi har nogle skilte, så vi kan få den videre. Sådan der. Og så sætter vi et skilt, når vandet ikke kan komme længere. Og så sætter vi bare mere vand. Så kommer villagerne i minecartene, og så skulle de meget gerne blive skubbet hele vejen videre. Og selvom der er her, det burde de også blive skubbet videre på. Vi gør det samme op i toppen. Jeg har bare ikke fået gjort det alt for pænt deroppe endnu. Prøv at se om vi kan komme. Det kunne vi ikke. Kan vi hoppe? Nej. Hvordan kommer vi der? Hvad? Enderpearl. Kan vi enderpearl ud? Det kunne vi godt. Super. Og så enderpøller vi op. Sådan der. Nemt. Ja, så er det bare at lade vandet køre ud. Sæt skilt. Vand. Sådan der. Helt vejen. Og så burde villagerne, lige når de kommer herop, kommer ud af minecarten, så burde de blive trukket med vandet. Så skal vi bare have dem dernede fra. Herop. Som er det næste, vi skal have lavet. Sådan der. Jeg har fået sat en lille smule spor her. Jeg har fulgt Speedy's Petty's Petty. Jeg har fulgt hans tutorial til punkt og prikke indtil videre. Men jeg er bange for, at de her villagers måske er en blok for langt nede i forhold til hans. Men vi kan lige prøve at se, om det gør nogen forskel. Nice. Du er godt nok en for langt. Ved du hvad der er, det tager jeg. Og du er en librarian. Og du sælger jeg Depth Strider. Ved du hvad, det er lækkert. Det der. Okay, så de kan rent faktisk samles op. Prøv at tage en til. Se hvis vi sætter den der. Sådan der. Og han kommer også op. Ja. Og du rører ned der. Okay. Så virker det jo fint. Så skal vi bare have en. Du klarer ikke, ja. Jeg sælger dyrt. Ja, så skal vi bare have en dispenser med en kiste, som kan blive ved med at skyde minecarts ud. Fordi ellers så skal vi afsted og placere dem manuelt, og det gider vi ikke. Men jeg tror, det er ved at ligne, at vi er ved at være færdige her. Ja, jeg tror, det bliver rigtig godt. Fedt, fedt. Og så hvis vi ikke, lad os sige, ham der clericen der, 36 rotten flesh for en emerald. Det skal i hvert fald være 32. Allerhøjst 32, fordi så kan man få 2 emeralder på en stack. Jeg tror faktisk, det er bedst, hvis det er 32, fordi så er det nemt. Se, ham der, han er dårlig. Så ham sætter vi ned, og så ryger han ned i vandet hernede. Og bare ryger afsted. Stille og roligt afsted. Og så kan vi sige, at han ryger ned i lava. Ha' et lever, der siger, den her vil jeg gerne dræbe, og så ryger han ned i lava, eller noget af den stil. Og heldigvis så har vi har så meget jern på grund af vores jernfarm, at vi behøver ikke rigtig genbruge minecarsen. Det kan vi nok godt. Det er nok også smart, at så slipper man for at skulle lave nye. Ja, det bliver vi nok nødt til. Men vi kan i hvert fald lave mange af dem. Var det, jeg prøvede at sige, tror jeg. Ja. Jeg laver den lige helt færdig, og så kan vi teste den. Det kan være, at jeg kan få værsinger til at være med. Til at sortere i villagers. Lige høre om han er frisk på det. Jeg var lige ved at dø her. Og jeg var lige ved at ramme kaktus. Jeg ramte alt for hårdt på kaktus. Jeg ville bare lige dykke hernede og så lige. Det var fandme. Det var lige før jeg var død der. Hej Damisha. Hej Værsinger. Hvad har du fået lavet? Jo, men jeg skal lige komme
komplimentere din hat. Den er rigtig pæn. Ja, den er rigtig, rigtig dejlig. tusind tak, fordi du har lyst til at hjælpe. Ja, jeg ved ikke, hvorfor det er, jeg ikke har en hat på, men okay. Ja, hvad skal jeg hjælpe med? Vis mig, hvad jeg skal hjælpe med. Så hernede, der har vi vores Villager Breeder. Den bygger vi sammen, og den virker latterlig godt. Altså, prøv at se, hvor mange der er her, ikke? Der er mange. Så prøv at komme med herned. Det er det, jeg har bygget hernede. Øj, det ser sgu da lækkert ud. Og hvis vi går herned. Er det maintenance? Yep. Her. Ja, det er ikke blevet gjort helt pænt. Så, så er der rimelig mange villagers. Så mange, at de dør. Nå, okay. Fordi der er for mange inde i hinanden. Okay, ja. Så planen er, at vi starter den her maskine her. Eller sådan, så den sender minecarts ned og samler dem op. Og skyder dem ind i ind i maskinen her. Og så sorterer vi dem i alt efter, om vi vil have dem eller ej. Vi lader dem, vi gerne vil have. For eksempel librarians. Dem, der sælger bøgerne, kan vi godt bruge. Og de andre, dem sender vi bare ned. Og så, så dræber vi dem på en anden måde, tænker jeg. Ja. Yeah. Okay. Ja, jeg har en minecart her. Og så håber jeg på, at den går i gang af sig selv. Så skulle man gerne komme med klok. De der rykker så meget stille og roligt, er det meningen? Der skete overhovedet ingenting. Der skete ingenting. Hvad har du? Du har klokken peget ind i der. Og så skulle den tage en Minecraft dispensen ud der. Yep. Men hvorfor skete der så ikke noget? Vi kan prøve igen. Skal du have en længere eller kortere tick på? Det er som om den ikke går ind i. Ja. Altså aktiveres, det er som om. Måske aktiverer den slet ikke. Ja, hvad du jeg prøver bare at lægge redstone ovenpå der. Ja, hvis jeg havde noget redstone. Nå, okay. Har jeg noget? Det har jeg ikke. Men du har din redstone kiste lige rundt om hjørnet, så jeg. Åh nej, jeg faldt ned. Du kan komme op over på den anden side herover. Hvis du går hele vejen udenom. Og du faldt hele vejen derned. Nej, du skal op derfra. Du kan bare sætte en blok, eller har du enderpearls? Jeg har ikke nogen enderpearls. Og de larmer rigtig meget, de der. Jeg skal lige skrue ned for dem, fordi jeg kan slet ikke høre dig. Jeg har sat dem ned på 20% eller sådan noget. Hvad er det nu, de er? De er friendly creatures, ikke? Jeg sætter dem ned på 5. Hvad er det, fordi den bliver powered hernede fra? Ej! Sorry. Nej, det er ikke dig. Det var selv. Yep, det er det. Okay. Nå! Men den vidste jeg slet ikke bare. Kan vi ikke lige sætte en her? Gør det noget? Nej. Sådan der. Okay, du skal bare power den rigtigt. Ja, det er fordi, vi power den et andet sted fra. Ja. Sådan der. Så virker den. Og så tager vi en ned. Tænder den. Åh, det går det er ikke fordi, det går stærkt, det her. Det er en meget stille og rolig vandrutsjebane. Ja, de bevæger sig virkelig langsomt, når de først er i gang. Men de skulle meget gerne komme ned. Det er flot bygget. Er det noget, du selv har fundet på, eller? Overhovedet ikke. Jeg spurgte Saki. Jeg havde lavet et design inde i en creator, hvor at det var 12 blokke. Det fyldte 12 blokke, og der var plads til 2 villagers. Ja. Så spurgte jeg Saki, om der var noget, der var mere kompakt. Og han sagde, at... nu har jeg sagt hans navn så mange gange. Jeg tror, det er Pedy. S-Z-P-E-D-D-Y. Der har lavet det her design. Ja. Og umiddelbart fungerer det rigtig godt. Okay, lige bortset fra ham der. What? Laver What? Ham. Hvad er han for en rebel? Kan du komme ned i vandet med dig, Marker? Sådan. Altså, nu stoppede det hele jo. Ja. Okay. Okay. Nu skal jeg besvare. Lige bortset fra det der, så virker det rigtig fint. Var det mig, der lige bugger den op her? Hvordan kommer jeg? Sådan der. Okay, så kan man stå hernede og kigge på dem alle sammen. Sige, ham der, han er en... armor. Skal vi lige se. Han sælger kun jernting. Ham gider vi ikke bruge, så trykker man på knappen, og ikke på finten om bagved. Og så rører han ned. Og så, hvor rører han så hen? så er der en vandstrøm nedunder. Vi kan hoppe herned og kigge ind. Ja. Okay, man kan ikke se noget herfra. Vi skal hele vejen herover. Og så bliver han stille og roligt sendt herover. Og så har jeg bare lavet et lille hul til at de kan ryge ned i. Det der er dernede, Er det dernede, eller hvad?
Ja, ja, der er bare et hul og vand. Hvad så med Minecraft'ene? Ja, det er meningen, at de skal genbruges på et tidspunkt. Okay. Ja, ja. Ej, men jeg kan godt lide det. Men altså, vi kan jo lige så godt trykke på de der grønne nogen. Dem kan vi da ikke bruge, kan vi? Networks. Ja, nope. De der grønne. Dem kan vi ikke bruge til en dyt. I hvert fald ikke til trading. vent lidt. Det var lige ved at gå galt, var det ikke? Jo, det var lige før, der røg en til ekstra ned. Ej, det ser faktisk ikke ud, der kommer nogen nye. Men er der ikke kommet nogen herover? Nej, jeg tror, jeg tror, det er mit sving eller sådan noget, den er ikke glad for. Og den er døbet op igen. Jeg tror, jeg skal have flere blokke eller noget. Så de kan... Ja, kan vi... noget op med at sætte det her? Sådan nej, her. Nej. Jeg skal bare have noget lys også. Sådan der. Ja, så hvad er det, der skal jeg have? En pludselig zombie. Men du har brugt quartz her. Ivan. Ej, vi river hele lorten ned, Damis. Nu river jeg det hele ned. Problemet er, at jeg har ikke rykket det igen. Der gik for lang tid, før jeg opdagede det. Der var vand, før jeg opdagede det. Jeg havde big block i min inventory. Det er altså, okay, de begynder Damis. Stille og roligt at blive rykket hernedad, men de er ret glade for at klumpe sig sammen. Det er okay, så det er bare, fordi det tager lang tid. Hvad skal vi ikke... Nå, men jeg skulle lige til sige, hvorfor er der ikke nogen hernede? Det var der så. Okay. Jeg ved ikke helt, hvorfor de her... er stok så meget, men det er de. Det tror jeg er bare... Er det fordi deres minecarts, de vender den vej, den vender? Jeg tror det er, hvis de når over der, hvor der ikke er vand, og de så kæmper imod minecarten. Ups. Ja. Altså, de ligesom prøver at gå den modsatte vej. Fordi de har gjort sådan, så de kan gå i minecartsen endnu. Det er rigtig langsomt, men de kan gå lidt. Ja. Så det kan de gøre. Og der er faktisk ikke så mange hernede med. Om det er da meget godt. Vi har også utrolig mange voksne deroppe, hvis du spørger mig. Altså, ja. Pas på, Arne. Hvilket betyder, at de ikke alle sammen falder ned i. Ja. Ja. Jeg har set Zaki, jeg har også kommenteret på det. Så vil det blive tør hernede. Så kører den der bare for evigt eller noget. Ja. Ja, det er fint. Ja, vi virkelig løbet tør på villages? Yep. Det var da utroligt alligevel. Væk med de grønne. Skal vi se, hvor de er. Det er ligesom med sådan noget, hvad sådan karameller. Der kan jeg heller ikke lide de grønne. Okay, de rører ikke helt ned i hullet. De grønne der. Der er åbenbart ikke plads til så mange dernede. Nå. Okay. Skal vi lige se, er der... jeg har faktisk taget nogle ting med, så vi kan trade med dem. I hvert fald librarians. Vi har noget papir her. Ja. Som jeg tænker, vi kan tage og se, om vi kan unlocke nogle trades, som er gode. Det er næsten lige før, vi skulle holde noget Matrix's bedste miner ude i et Extreme Hills-område. Og så vælge at så sige alle. Der fik lige en what team a deal. Der. What a deal! What a deal! Det er sådan, what are those, ikke? Tog du noget? Der er Death Strider her. Nej, jeg tager lige noget her. Jeg synes stadig, der er så mange ting, man skal have nede på sin inventory hele tiden, som man skal gøre klar til. Yep. Det er døde irriterende. Nå, lad mig lige få unlocket nogen her, i hvert fald med ham her. En diamant, eller en emerald. Men, nej! Okay. Tabte den? Jeg smed muligvis mit papir ind til ham. Ah, ja. Må jeg fjerne den der blok lige her? Det måtte jeg godt. Sådan der. Giv mig den! Nej, se. Sælger du noget mere nu? Nej, det er stadig kun papir. Men det er god papirtrade. Det er det bedste papir i byen. Blast Protection 3, det er også rimelig skidt. Det er pizzapapir. Ham her, hvad har han unlocket? Lad os se... Infinity, herovre. Hallo, den er da god. Hvor meget koster den? 5 kun. Det er ikke dyrt. Okay, det er rimelig godt. Den, skal vi navngive ham? Vi skal lige unlocke noget mere med ham, skal vi ikke? Og så giver vi ham navnet Infinity 1 og sådan noget, gør vi ikke? Jo, der er grip. Hey, grip. Jo, det lyder som en god idé. Så, jeg ved så ikke, når vi har fundet ud af, at det er en, vi kan bruge, om vi skal sende ham op i byen. Eller om vi skal have et bestemt område til dem, vi bytter med. Ja, altså... Det ved jeg heller ikke. Altså, lige nu, det er en kartograf for det her. Hvad er det, jeg laver? Farvel, buddy. Nå, den gider vi ikke have, eller hvad? Hvor mange kartografer vil vi gerne have? Jeg ved, vi har en op i byen. Ja, jamen, jeg tror også kun, vi skal bruge en.
Vi skal ikke bruge flere for at... Så hold lige øje med ham her, han skal have 30 papir. Jeg løber lige hurtigt op, det ser ham om... Det er også nogle kartografer. Nå ja. Det var jo gerne billigste, der mis. Altså, 30. Vi har ikke uendelig papir, vel? Det har vi ikke. Ej, det har været grimelig langsom papir for. Okay, der var en del. Der er også 30 her på ham her. 30 papir på live. 27 heroppe. Der er en på 27 heroppe. Ej, så farvel til ham der. Ja. Hvad så gribe hans... Åh, hans... oh, ups. Han lavede bare en mærkelig smiley. Det er fordi, jeg skal komme til at lave gribe af P. Nå. Det er han ellers glad for. Ej, de er der også her, Eivind. What? Nej, de laver ikke børn her, vel? Jeg er bange for, at de er for tæt på breederen. Hvad nu, der er to af dem? Åh, hvis det hele er for tæt på breederen, og du skal bygge det hele. Ej, okay. Det tror jeg ikke gør noget. Det tror jeg ikke. Det burde ikke gøre noget. Hvis der kommer små babybørn, der begynder at løbe over det. Ja. Ej, det skal jo også være to lige ved sådan en anden, som det er, der lige pludselig vil breed, ikke? Yeah. Ja. Men... Jeg tror, Gripen flyver rundt udenfor. Hvad hedder det? Nu, ham her, han kan ikke få unlocket mere. Så spørgsmålet er, om jeg lige skal unlock en enkelt til at få noget glas her. Det tror jeg bare lige, jeg gør. Og så ser vi, om vi får noget godt hos ham her, herovre. Og han spasser helt ud. Jeg kan ikke få det der experience. Selvom jeg har en masse experience fra, hvad hedder det? Experience dimsen. Hvad den hedder? Nej, de der Enderman farm, så er det bare sådan, ej, jeg skal også have de her. Ja. Man skal bare have det hele, man. Yeah. Jeg kan bare ikke lade være. Okay, lad os se, hvad har det her med så fået? Aqua Affinity. Det er da også sådan, okay, det er ikke dårligt. 12 emeralds for det. 12 emeralds. Hvis man hopper nok, så kan man godt få... Ja, så kan man godt få dem, ja. Ja. Jeg bytter lige til glas på ham her, ja. Så vi får unlocket ham. De kan godt, de kan unlock to, ikke? Jo, det tror jeg, det er. What the, ja. Nej, det er de grønne. Ups. Der er nogle af de her Green Croak Codes hernede, der får hjerter. Curse of Binding for 18. Oh god, man. Har han noget andet godt overhovedet? Han har Blast Protection 3, så nej. Nej, væk med ham. Er det ikke tre forskellige bøger, han kan få? Jeg tror altså, det er tre. Ja, vi kan jo prøve at teste. Vi tester lige med ham her. Hvad er det de grønne, der skal frem, før det er så... Ja, før der kommer noget nyt. Men det er i hvert fald noget, vi kan fortsætte med det her. Jeg skal have lavet en måde, hvorpå at man kan dræbe dem, man ikke vil beholde. Og en måde, hvorpå vi kan beholde dem, vi gerne vil have. Så jeg tænker to håndtag eller noget af den stil, som man kan trække i alt efter, om de skal dø eller overleve. Ja. Vil du bygge det nu eller senere? Det bliver på et andet tidspunkt. Oh. Han er så god, han er! Hvad? Prøv lige at klikke på ham, mand. Aquafinity. Infinity. Efficiency 5. What? Efficiency 5! Det er altså en af de bedste, jeg nogensinde har set, de der villagers her. What? Han er vild, jo. Jeg henter en name tag med det samme. Men hvad var det, du sagde, vi skulle gøre i mellemtiden? Jeg tænkte, vi kunne fortsætte med at lege med de her villagers, når vi lige havde sådan on-off, så vi får de bedste villagers, man kan. Ah, ja, på den måde, okay. Og så tror jeg, når vi har navngivet ham her. Har du et godt navn? Jeg tænker på effektive børge, eller noget andet. Jamen altså, jeg havde tænkt mig, at det snart skulle være Infinity, Aqua Infinity og Efficiency 5, men okay, vi kan godt kalde ham en decideret navn. Men har du en anvil hernede? Ja, jeg kan lige placere en. Du kan i hvert fald lave en. Sådan der. Vi skal også have en kiste hernede med navneskilt. Eller i hvert fald sådan en knap, hvor der er, så kan man lige få dispenset et navneskilt. Det kunne være skægt. Hvad skulle han hedde? Effective Barrow? Ja. Så jeg hopper lige ind i traden med ham, og så burde du kunne navngive. Okay, du er stadig i gang. Okay, jeg har ikke på. Jeg gør det nu. Er du klar? Ja. Sådan jeg har givet ham et lidt længere navn, end hvad vi aftalte. Man kan ikke helt se det, kan man da? Jeg kan godt se det. Kan du ikke se det? Det er den der bug med, at du ikke rigtig har brugt det, men du har brugt det på din. Kan du prøve at trykke Q. Åh, nej. Hå?
Men hvad? What? Nå, nu trader jeg med ham. Oh, ja. Sådan der. Ja, nu kan jeg i hvert fald se det. Okay. Kan du trykke Q? Ja, jeg har brugt den. Jeg kan ikke. Nå, der sker okay. ikke noget. Okay. Okay, det tror jeg ikke. Så jeg gav ham altså lige et lille efternavn mere, på grund af, at det han ja. Han også er Infinity. Effektiv børge af uendelighed. Er det noget af en... et fint navn til en fantastisk villager. Hold da. Ja. Men var det det? For mig? Eller for den her gang? I hvert fald lige... Jamen det tror jeg, at jeg afslutter min video her. Og så kan man on off gå lige og samle lidt ind til at kunne trade med de forskellige. Ja, ja. Der er i hvert fald muligheden for Rotten Flesh, og vi har også nogle, hvad hedder de her, det er Butchers, så vi måske skal til at lave nogle kødfarme af forskellige slags, så. Ja, hvis vi kunne få nogle farmers, ville det være godt. Så vi kan begynde at lave der, automatiske. Herovre. Oha. Der er en farmer her. Ja, ja. Og han er faktisk rimelig decent, tror jeg. Ja. Men ellers så tror jeg bare, jeg vil sige tusind tak for hjælpen, Ivan. Det var... Jamen altså, og den der effektive 5, den kommer jeg til at bruge, det kan jeg godt sige nu. Ja, det var en fornøjelse lige at have dig med, og, ja. Og fin hat igen. Ja, tak for pranken, Davis. Tak for pranken, det sætter jeg stor pris på. vi ses. Ja, farvel. Jeg stikker. Og ellers så tror jeg slutter min video af her. Tusind tak, fordi jeg har set med alle sammen. Hvis I godt kunne lide episoden, så må I meget gerne smide en like, og hvis I ikke er subscribet, så kan I klikke på den knap også. Og så ses vi bare næste gang. Farvel alle sammen. Hej hej.